Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne støvle fra Angus. Her har vi fat i en super smart Chelsea-model, lavet i sort glat skin, og så hele stykket herop er mørkegråt og lavet i elastik. Så den er faktisk bare lige til at trække på. Den sidder flot ind til, om man har et smalt ben eller et bredt ben, der det følger benene. Den her model er lavet på en lidt smallere list fra Angus, så den passer til en normal, men også til en smalt fod. Der er skin indvendigt, så den er utrolig lækker herpå, og så er der bløde, lækre rågummisåler under bunden. Det er der også under hele hælen, så den er altså skøn at gå på. Husk, at den er let til den store side. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig, eller kig forbi.